Halløj så YouTube. Hej. Igen på Minecraft. Filmer lige lidt igen. Sammen med Nico. Okay. Ja. Jeg synes, filmene de går hurtigt. Hurtigt, når de finder. Jeg tror bare, jeg får kæmpet mig. Og Nico, du kan godt have der kommer ekko på din lyd. Mig? Min. Okay. Det er lidt nederen. Jeg ved hvorfor. Hvad? Vi kan lige se nogle videoer på vores kanal. Men hvor gammel er I? Jeg er 10. 10 af 10. Okay, så jeg er den ældste. 10, vi er 20. Vi er milliard. Vi står også 14. Han afslører os. Nej. Bare 10 mining skills mere. Så er jeg mining top 3. Jeg skal slå en, der hedder Emil eller anden ting. Nej. Jeg lægger 4 stå. Yeah! Og lige overhældet Simon også i mining skill. Yeah, jeg overhældte Traders og mit med... Er det nogle meget kendte nogen? Stop lige vandet. I'm stopping the water. For helvede. Jeg tror altså, du har wow, der er faktisk meget kul her. Au! Jeg når lige ned i lavaen, ikke? Og så er jeg med. Så rører jeg så op i noget vand. Okay, der er meget mørkt hernede. Er der nogen, der har en hakke? Min gik i stykker. Ja, jeg har en hakke. Okay, hvor jeg tilbage lige. Ja. Du får lige en hakke, jeg står bagved dig. Ja. Tak. Så må jeg hente en hakke lidt. Jeg tror, der er 4 her omkring. Jeg kan næsten lukke det. Og det kan jeg ikke. Jeg går lidt længere op. Jeg hugger bare den der. Jeg udforsker. Og ikke stadig. Hvad? Jeg er ikke noget magt, de kommer fra afslappet. Hvad? Mine venner har gang i stående, det er meget musik. Om aftenen. Nederen. Lige et øjeblik, det kommer lige om lidt igen. Ja. Ej, så der er ikke engang noget i. Jeg tror, jeg har været her før. Ellers er det dig, der har været her. Jeg fandt en ovn. En hel ovn. Wow, skeleton og det. Wow. Alle skeleton stykker. Jeg bliver nødt til at tage den her golden apple og den her bøf. Det golden apple, du har det helt vildt dårligt. Hvem vil der spise et æble med kulder og krak? Ja. Altså, det er jo bare ligesom de der æbler, der er dyppet i den her sirup og sådan nogle ting, og sådan noget sukkeræbler. Det kan godt nok smage dårligt med guld på. Jeg tror, jeg vil miste appetitten af at spise et sådan æble. Okay, Asger, du er væk. Du er oppe i den forladte mine. MC-station. Jeg er tilbage til dig. Axel. Nej, jeg er lige inde og spille og kæmpe mod en dræbende spejder. Kom nu bare, Axel. Okay. Kom nu bare, Axel. Er det en cave spider spawner? Det har de været. Det har de. Okay, vi kan gøre for sådan noget her. Blindgud. Blindgud? Nej, du ved ikke om det er en blindgud. Din mor. Det er ikke en blindgud. Det er ikke en blindgud, Asger. Kom, jeg skal lige op på armen. Nej, det er blindgud. Jeg kan ikke komme ud. Asger. Hvad er den der opgraderet med? Hvorfor Din pickaxe. en pickaxe, den er unbreaking it. En cave spider. Den der godt kan lige dræbe mig. Den kender jeg godt. Det er Karl Børge Fuglesen.
Og jeg dræbte dit barn i dag. Hvem var det? Ja, dit forbarn. Så er jeg her igen. Okay, godt. Ja, min kone. Nej, min søn. Hun er bare morder. Du har set mit gennemsnitsform. Og han har dræbt mange familiemedlemmer. Det er undskyld. Jeg har haft et hårdt liv. Bare jeg var supermember. Bare jeg er super admin. Extreme admin. Man kan ikke få højere rang end Extreme admin. Nej. Kogen, hvis man er virkelig god venner med. Nej, de er det. De er rangfulde. Det er kun hvis man kan. Bare ned, man ikke må plage med højere rang. En member. Ja. Jeg synes ikke, det er nederen. Fordi du er tjent dig ikke. Du spørger. Det nytter altså bare at gå ellers. Jeg har også set den der player igen. Han kom ind og sagde, må jeg ikke gerne give bøder? Der er også en, der gik ind. Jeg vil gerne have givet. Det hedder Butler, men okay. Er det Butler? Ja, det hedder Butler. Det er ikke engang løgn. Det er en Butler for dig også. Tjener hele dagen der. Fordi at det er bøder, som man har for buffeten godt. Men jeg behandler ben også. Det går sjovt, hvis Extremeren gerne vil være med på min. Men han har jo ting, man skal tage sig. Kul! Jeg kan nok få MC-ask. Det er dejligt. Og jeg ved, jeg skal efter den her minetur her. Jeg ved, at jeg har fået nogle... Der har fået nogle stack af det her, og så skal jeg bare sælge lidt. Der gik min pickaxe i stykker. Okay, hvorfor kan jeg holde 5? Sorry. Nå, jeg har næsten... Shit, der er så tomt. Jeg kunne jo bare sørge. Prøv lige. Ja. Jeg lægger. Lapis lazulis. Okay, jeg har faktisk til nu meget lapis lazulis. Jeg har bare ikke i orden i... Jeg skal bare have noget af det. Så bare... Denne gang her, så tager jeg mange. Denne gang tager jeg 6 pickaxes. Okay, accept lige. Det er små slime i min. Ja. Hvorfor skulle jeg møde en slime? Fordi kan du godt tage lyd? Nej, for jeg har ikke sat lyd til. Wow. Jeg har fundet en slime før. Det var hyggeligt. Du har bare briefet chesten. Der er dyster og mørkt her. Ja. Er der nogen, der ved, hvad spillet Slender er? Ja, det ved jeg. Også mig. Det er så hyggeligt. Og det er hyggeligt. Nej, så er det jo hyggeligt. Men Lidt i hvert fald. jeg gik over med en lyd masse på en skole. Jeg har fået en lyd masse, så var skræmt af det. Hvem var det? Jeg skræmte en pige. Og jeg stod bare der i vinduet, og så kiggede jeg mig, klodede jeg bare med en lyd masse på. Og så skreg jeg bare løs. Det var sjovt. Det var jeg så bruge din eftermiddag på. Og jeg får noget guld. Okay. Skal bare hakke det. Ja, fordi min forkant kan ikke gå ind. Og så gik det 10 minutter igen. Okay, så siger vi ses YouTube.
Ses. Ses.